Mangler du også noget at hænge op på din væg? Hej, jeg hedder Signe. Jeg hedder Johan. Vi har en drøm om at lave et kunstbibliotek her i København. Som et fællesskab, hvor vi alle sammen kan forundres over den vanvittige og sindssyge verden, vi lever i. Og den drøm kalder vi for Artoteket. Artotek betyder et sted for kunst. Og helt simpelt, så er det en kunstsamling, hvor du kan få lov til at låne værkerne med hjem. Her er Hans Christian, og han mangler noget at hænge op på sin væg. Og det der med at hænge stole op på væggen, det holder jo ikke en meter. Så derfor tager han ned til Artoteket. For her kan han helt selv vælge fra Artotekets samling af originale kunstværker og bytte ud lige så ofte som man vil, uden at skulle investere i dyredomme. I Artoteket vil vi gerne høre din mening, uanset hvem du er og hvor meget du ved om kunst. Din mening er nemlig det, der gør hele forskellen. Det handler i bund og grund om fællesskab. Et fællesskab, hvor vi kan udfordre hinanden, blive nysgerrige på kunsten og den verden, som vi lever i. Vi har allerede samlet en gruppe af vanvittigt dygtige og helt fantastiske kunstnere, som vi glæder os rigtig meget til at dele med dig. Og i løbet af de næste par uger vil vi offentliggøre dem med jer, lidt efter lidt, på vores hjemmeside, så I også kan møde dem og se, hvad de laver. Vi laver et kunstbibliotek til sommer. Det lover vi, men vi gør det ikke uden dig. Hvis du støtter os, så skal vi nok tage os af forsikringer og husleje og holde en masse møder og alt det andet sådan ikke helt så sexet, der er forbundet med det her. Vi kan godt tale om de gaver, du får, men det er jo egentlig ikke rigtigt det handler om. Det handler mere om, at et fællesskab er sjovere med venner. Vi har drømmen, vi har kunstnerne, og nu mangler vi bare dig. Tak fordi du lyttede. Yes, vi kører. Træk 3. Og i løbet af de næste par uger vil vi offentliggøre dem lidt efter lidt på vores hjemmeside, så du også kan møde dem.